All the busy work is done. Things are in their places. Now the children homeward run with happy hearts and faces. And let us to each other say goodbye. Good morning, little children. The sunbeams shining say, wake, dear little children, and greet us all today. The eyelids close in sweet repose when comes the close of day. The starlight fades away. Hej, og velkommen til episode, jeg tror det er 123, det er jeg ikke helt sikker på, af Ulden Farmor. Jeg er Britta, og jeg er lige kommet hjem fra Saltum Uldfestival. Og der ligger en cigaretteroser her, den skal lige dø helt. Sikkert møgvejr på Sjælland. Der er sorte skyer, og der er... Jeg fik et par regndråber før, det regner dog ikke, og det stopper en hel pelikan. Det er også blæst i Saltum. Men vi har dejligt solskin. Ikke vildt varmt, skulle trøjer på, når vi gik ud, men det var rigtig dejligt. Så jeg tror egentlig, at jeg vil starte med, hvad jeg købte i Saltum. Jeg havde en skøn, skøn, skøn weekend med spindekvinder fra det ganske danske land. Vi havde besøg af andre spindekvinder fra det ganske danske land på standen. Og vi havde besøg af en masse forskellige fremmede mennesker, som var interesserede i at se, hvad vi lavede. Og nogen ville gerne være... lære at spinde, nogen vi bare kiggede interesseret på, og det var meget spændende. Spændende og spændende. Inden jeg tog afsted, havde 2 timers vagt om lørdagen, og 2 timers vagt om søndagen. Og tænkte, det var sørme ikke meget, men det må jeg så sige bagefter, og dem der har prøvet det før, de ved hvad de taler om. Man er træt efter 2 timer. På tidspunkt stod jeg med 3 unge damer, 25-30 år, den ene med en baby i en slynge. Og de ville altså gerne prøve at spinde på håndsen, og ja, der var jeg godt nok ved at blive helt stresset over de 3, der skulle i gang på én gang. Men de var tålmodige og gode. Det var der rigtig mange af dem, der var. Så nu er jeg spændt på, om vi får nogle nye medlemmer i spindeforeningen. Og indimellem, der var der jo så tid til at gå på shopping. Og jeg havde en overnatning på Fårup Camping. En skøn, velordnet campingplads. Gode forhold, gode badeforhold og dejlig fred og ro. Og der hyggede vi os sammen. Vi var 7, der overnattede den nat, hvor jeg var der. Nogen havde været der natten før også, men jeg kom jo først lørdag, fordi jeg skulle passe børn fra fredag til lørdag. Og det var rigtig hygge. Elisabeth Solskin havde lavet aftensmad til fredag, noget indisk stærk mad. Og det havde der været så meget til overs af, så det fik vi også dagen efter. Så det var jo meget, meget lækkert. Tak for mad, Elisabeth. Og en masse rødvin fik vi, og Baileys, og jeg ved ikke hvad, det var lutter hygge. Hvad skal jeg sige? Da vi var færdige på Saltum, så tog jeg til Ulla, min søster, som bor lidt nord for Hjørring. For jeg tænkte, når vi er færdige med at pille stand ned, så tror jeg ikke, jeg har lyst til at ligge 4 timer på vejen for at komme hjem. Det tog lige godt 3,5 timer at køre hjem, og det var med et par
par rest undervejs. Korte rest, hvor jeg lige kørte ind og skulle have indstillet telefoner, hvor jeg lige skulle have, lyder også til at plukke et hår af min hale. Hvem er så irriteret, man så bliver røre ved det her stive hår på hagen, og tænkte, jeg bliver simpelthen tålet ind til siden, så ikke med en resteplads, og så lige gør et lille stop, og så kører jeg videre igen. Så det tog godt 3,5 timer at køre hjem, men 3,5 timer, det er vi plejer at beregne til at køre til min søster. Det tog 4 timer at køre derop, men der havde jeg Lisa med til Middelfart, så der gjorde vi jo et hold der i Middelfart hos hendes datter, hvor hun skulle sættes af. Og dybt misundelig var hun over, hun ikke skulle med til Salsum i år. Og han sagde, du kan da bare tage med. Ej nej, nu var der jo lavet andre planer. Og det var fint nok. Så, men en tur hos Ulla, hvor vi havde nogle timer sammen om aftenen. Jeg fik serveret et dejligt måltid mad og lidt mere rødvin. Jeg fik en seng at sove i. Ulla tog på arbejde og på arbejde hele natten, mens vi andre sov. Og så stod jeg op klokken 6 om morgenen. Jeg er åbenbart begyndt at vågne klokken 6 om morgenen, selvom jeg ikke skal noget. Det var da jo ukristeligt tidligt, synes jeg. Altså i forhold til at stå op klokken 4 om morgenen, så det er jo ikke tidligt, men... Og Ulla, hun kom så hjem klokken 7:30 og havde morgenbrød med, og det var dejligt solskin, og ude på gårdspladsen havde jeg fundet en bænk i et hjørne, hvor der var totalt læ. Så der sad jeg med en kop kaffe, da hun kom hjem, og så foreslog vi to morgenmaden derude. Så det gjorde vi da naturligvis, og det var vældig hyggeligt. Så sad vi der en halvanden times tid eller sådan noget. Så skulle vi lige ud og plukke rabarber, jeg skulle have med hjem til min mor, og ja, så gik Ulla i seng, og jeg drog mod Sjælland. Og så kom jeg hjem her 11:45, tror jeg, var det 11:45, det kan jeg ikke huske. Så er jeg lidt ude i min gårdhave, der kunne jeg sådan finde nogenlunde læse, begyndte der at komme dryp på mig. Og ja, der står en hel pelikan, jeg skulle ud og fjerne ukrudt i mit bed. Det kommer ikke, for der står simpelthen på tværs derude. Og når jeg kigger til den ene side nu, så kan jeg se sol, og når jeg kigger til den anden side, så kan jeg se knaldsorte skyer, så man ved aldrig, hvornår der kommer en by, men skidt med det. Jeg var jo rundt og besøgte de forskellige stande. Der er nogle stande, dem kigger jeg ikke på. Jeg kigger ikke efter supersoftgarner, den slags, når jeg er afsted på den slags ture, fordi det kan jeg altid købe på nettet. Så skal det være, fordi man ved, at de har fået en ny farve, eller et eller andet, man gerne lige vil se i virkeligheden, men om der var så mange mennesker. Der var så mange mennesker, så man kunne jo, specielt lørdag omkring ved middagstid. Det var helt vildt, så mange mennesker der var. Så... Jeg havde ligesom nogle ting, jeg egentlig godt kunne tænke mig at købe på forhånd. Altså, selvfølgelig skal jeg altså besøge Garngalleriet og se, hvad hun har af lækre farver. Dem kan jeg også købe på nettet, men det er ligesom noget andet at lige se det i virkeligheden også, ikke? I hvert fald, når det er sådan nogle håndfarvede fibre. Og så vidste jeg, at jeg skulle besøge Filtestedet, fordi de havde noget med Rino Silke, som jeg har købt af før, og som jeg også stadig har noget på lager. Og det kunne jeg ikke finde, men så kunne jeg så se om aftenen, der da jeg gik på Facebook, at Rita, en af spinderforeningens medlemmer, som var på standen om lørdagen, hun havde lagt på, hvad hun havde købt, og hun havde købt noget af det der, som jeg ikke kunne se på øje på i menneskevrimlen. Så søndag morgen, da jeg havde åbne vagt på spinderforeningens stand, Så gik jeg over til boden, som lå sådan lige skråt over for os, og så kunne jeg jo sagtens se, at det lå lige der, men jeg havde ikke kunne se det på alle folks ben, for det var lige der, hvor folks ben var, hvor kødranden stod. Så der var masser af det, så jeg fik lidt med hjem. Og det er dette her. Og det ene nøgle har jeg åbnet, og det var fordi, der kom en med et bundt i hånden deroverfra og siger, kan du fortælle mig, hvor lange de her fibre er? Det var en nybegynder, der vi skulle have fået at vide, hun skulle have spændt nogle lange fibre, og hvordan det ville være at spænde af. Og det er jo svært, altså vi ved jo altid, om BFL er nemt til nybegynder, og der kan vi også forskellige meninger af. Så jeg åbnede lige et bund, og så hævede jeg lidt ud for at vise hende, hvordan det var, og fortalte hende, at silken ville gøre det mere levende. Men jeg ved jo, at den her er nem at spænde. Så hun fik min mening om, hvordan det er at spænde, og i forhold til at være nybegynder. Og sådan ser den farve ud, og det ligner faktisk ret godt. Den hedder Brownie. Det er 50% australsk merino og 50% tørstesilk.
Og der er 25 gram i det her fede her. Hvad? Og hvorfor ser jeg ikke billedet spejlvendt, det plejer at gøre? Nå, skidt med det, det skal jeg ikke spekulere på. Der var 5 nøgler for 100 kroner. Så der var 5 nøgler brownie, tog jeg. Så har jeg 125 gram af det. Og de er ikke ens. Når du ser den ene her, så er der orange i. Og når du ser den anden, er der ikke. Men hvis du putter det hele sammen til en helhed, så ser det sådan her ud. Og fra den anden ende, sådan her ud. Det er det, de kalder brownie. Det passer ikke, hvad jeg siger. Jeg har taget noget forkert. Nå, det gør ikke noget. Jeg har taget noget brownie og noget gyldenkål. Det er måske gyldenlak, ikke gyldenkål. Gyldenlak, brownie. Brownie. Og gyldenlak. Så er der ikke orange i brownien. Brownien ser sådan her ud. Og gyldenlakken ser sådan her ud. Men det gør ikke noget, for de kan sagtens spænde sammen, hvis det... Jeg tror, jeg har gjort det med vilje. Jeg kan ikke huske, først så havde jeg taget noget fra, så tog jeg noget andet, og ja, og måske har jeg ikke gjort det med vilje, men det betyder ikke noget. De kan sagtens fint spænde sammen. Jeg har nogle andre toner fra de foregående år, som sagtens kan gå med ind i også. Og de kan spændes hver for sig, og de kan hvad som helst. Det er bare til lageret. Det var 100 kroner der. Nu må jeg hellere kigge navn her. Så er der en sort grå her, og en sort grå her. Sort grå, sort grå og sort grå. 5 sort grå. Sådan ser de ud. Det kan jo nok blive et flot garn. Den kan du også blande på kryds og tværs med dem her, hvis du har lyst til det. Der er så mange muligheder. Det var 200 kroner. Jeg har faktisk ikke regnet sammen, hvad jeg har ødet væk. Hvad jeg har fået goodies for. Jeg har jo ikke ødet noget væk overhovedet. Så købte jeg i øvrigt over hos Susse Spindehjørne 2 bunter gule fibre med merino og bambus og gul med lilla i. Og en maskemarkør, der hedder en lykkeengel, ja. Med en lille kugle i, og så englen der. Det købte jeg til min søster som en gave. Hvad er ene gave? Så købte jeg den her, som er fiskerihavn fra Garngalleriet. Den lå der og kaldte på mig. Det er jo ikke nogen ny farve, men det var den, der lå der og sprang mig i øjnene af alle de der lækre farver, hun nu har. Og det er merino og silke, 70-30. Jeg elsker den der. BFL silke havde jeg måske passet mig bedre, men nu var den altså på merino silke, så det er det, jeg har købt. Det var for 100 kroner mere. 4. Ja. Og så var det jo lige jernlopper. Og hvad laver jeg? Jeg håber ikke, jeg fik slukket fra. Jeg fik lagt noget oven i min mus. Jernloppers var jeg nede og kigge hos. Så var der Susse Spindehjørne her. Det var også på 100 kroner mere. Der var 600. 600 700. For 68 kroner. Nu har Ulla og mig haft dem åbnet. Og de var så fast bundet, så det føltes hårdt. Ulla sagde, at det var hårdt græn. Nej, det er ikke hårdt græn. Det er rigtig, rigtig blødt græn. Der er en gul, en brunlig og en brun. En rødbrun og en rigtig brun. Malabrigo. Det er også merino. Jeg kommer hjem med rigtig meget merino. Baby merino 100% læsgarn 470 yards. Jeg ved ikke hvad det er i meter. Det er en lille bitte smule mindre i meter. Der lå et fint strikket
sjal hos Jan Lovers med nogle striber og nogle hulmønster og sådan noget. Ikke fordi jeg vil lave lige det sjal, men det har hun brugt 1500 gram af det her til. Og så tænkte jeg, hvis jeg gør de tre farver, så kan der fint blive et sjal. Og de passer jo vældig fint sammen. Og malabrigoen, jeg måtte have den. Der var ikke andet for, sådan var det. Den gule farve hedder Sunset. Den rødbrune hedder Red Java. Og Maroon Oscuro, som jeg ikke ved, hvad betyder. Maroon, et eller andet. Brun. Og tre vældig fine farver. Det er dine farver, siger Ulla. Det er det, jeg tænker som dine farver. Det var fordi, jeg blev drillet på, at alt det, hvad jeg havde, det var lilla. Det var de trøjer, jeg havde på i går også, eller lilla og aubergine farver. Så jeg er meget til aubergine, men ren lilla er jeg ikke til. Det var Ulla Garn, jeg havde købt. Så var jeg inde hos Isager. Hun havde alle sine bøger nummer 1, dem blev nummer 1, 2, 3 og de der hæfter der på bud til 100 kroner stykket, og der havde hun også den her snedronningen, som er børnestrikkeopskrifter. Og der er så mange søde i. Jeg kan sagtens finde ud af, og den her poncho skal jeg lave til pigerne. Det er ikke fint. I kender den sikkert godt. Den er jo ikke ny. Snedronningen har andre strikket historie af Marianne Isager, og så alle de her fine børnemodeller. Det synes jeg var så oplagt. En sød, fin sommerbluse her til pigerne. Så den var der også med. Tilbud, den er vi på. Så gik jeg forbi, der så nogle norske piger, der var der med deres strik. De havde den, der hedder den Rimfrost, tror jeg det. Med de fine mønstre i strikkekit i. 1000 kroner. Jeg dyede mig. Jeg gjorde det ikke. Og så havde de den her bog. Ja, den der med... jeg så op på sprit. Den noget med vakre stænger, liggende masker eller sådan et eller andet. Et eller andet i den stil. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Den ville jeg så gerne have, den havde de ikke, men de havde denne her. Vakker strik. Og så mange fine, lækre modeller. Og nogle af dem kan jeg ikke lide det hele på. Og andre elsker jeg det hele på. Men den er smækfyldt med opskrifter. Se den her. Den er så fin. Findes nok i større billede, jeg ved bare ikke. Jeg kan jo ikke bogen udenad. Lækre, lækre modeller. Og en dejlig, dejlig bog. 400 kroner til. Men der er så mange, jeg gerne vil strikke i, så... Om det nogensinde bliver gjort, det ved man jo ikke helt. Der er meget med frønser og sådan noget på de forskellige modeller, det bryder mig ikke om. For eksempel så er der en her, som er sådan nogle lykker, der stikker ud i kraven. Det bryder mig ikke om, men jeg bryder mig vældigt om ærmegabet. Så er det da bare den idé fra den trøje, jeg bruger, kan være grundmodellen er god, så kan jeg finde på noget andet til håndled og til hals. Det er en ret strikket tingest med bobler på raglandudtagningen. Den er smækfyldt. Der er og alle mulige slags, der er ensfarvet, mønsterstrikket. Den her synes jeg jo også er en fin vintersvitter. Der er sommerbluser, der er lidt af hvert. Frakker. Her er en frakke, den er måske lige lovlig meget mønstret. Men det er der. Hvorfor finder jeg nu ikke lige? Og bare lige for at vise forskellighederne. Den her synes jeg også er fin. Altså nu orange måske ikke lige, men andre farver. Skønt. Så jeg skal lige finde den der sommerbluse, som jeg så. Den blå tingest, der må være her. Det var ikke den. Nå, den finder jeg ikke lige her.
så har jeg vist den. Vist den som en lille. Der er et lille billede her, der, jeg tænker, der er et større et sted. Se, en top står der. Altså, jeg ser det som en, det er det jo også en sommertop. Den er jo enkelt i alt, sød i alt sin enkelhed. Så terner kan man få, og hvis man piller alle frønserne af, så, det, så kan jeg godt lide de rigtig allerfleste. Lækker, lækker bog og stor og dyr gardin. Det var, hvad jeg handlede ind. Så det var da en meget god høst alligevel. Så har jeg... Ja, da jeg skulle afsted lørdag morgen, står jeg op og tager tøj på, og jeg har fået gjort den her færdig. Jeg tager den på. Den er lidt... Den er i hvert fald ikke for lille, den er også længere end jeg havde troet. Men den har rettet sig meget i... Nu skal jeg se, om jeg kan få det op. De grimme masker er blevet pæne i vask. Jeg er lidt til den løse side, men det har lukket sig noget, og den er blevet jævn i strikket. Og så kan jeg jo ikke forlange mere. Man kan se, hvor jeg har syet sammen her. I der hvor de huller, der var i, hvor vi strikker frem og tilbage, kan man godt se. Men mest fordi, at den ene halvdel af raglanden er lavet i et andet stykke garn, så den skifter farve der. Så, men det er ikke noget, der er grimt, så ikke man kan holde ud og gå på det. Men ses kan det altså. Og så ærmerne. Den blev rigtig fin. Så løfter jeg mig og retter på mit hår foran spejlet lige inden jeg skal gå. Og så får jeg set under ærmet. Ta-da-da-da. Jeg havde brugt 2 aftener på at hæfte alle masker, men jeg kunne ikke nå at sy det der hul der. Hvor blev det af der? Det var, man samler ærmet. Ja, det fineste hul. Det kunne jeg jo ikke gå i byen med. Så af med den trøje igen, så den ligger derhjemme. Så når jeg får lukket det hul, så er det en fin trøje. Det jeg ikke er tilfreds med, det er, at når jeg tager den på, så falder halsen lidt ned her. Og siger Lisa, den piller du da bare op og laver om. Det gør jeg bare ikke, for den er lavet op fra og ned. Så det gør jeg ikke, så det bliver måske elastikmodellen. Måske kan jeg dampe den til at være oppe. Men den falder altså ned. I kan se det, at den gør det. Men jeg er meget tilfreds med den. Det har virkelig jævnet på det hele. Men jeg synes, den trækker en lille bitte smule. Jeg synes ikke, at hele sidesømmen sidder i sidesømmen. Så har jeg en løs maske, og det er lidt utilfreds med. Men det er jo mig selv. Det kan de ikke gøre for. Lækker, blød og krammelækker og dejlig. Og så har vi denne her. Vanessas halsvarmer, den er blevet færdig. Den passer faktisk også til en voksen, så vi jo måske have lavet den lidt længere i halsen, den skal pukkes om til hende i hvert fald. Og den hedder også en one size, men hun har haft prøvet. Og det var da pokker som det biber. Altså selv uden på en rullekravbluse, så er den stor nok til, at den kan sidde på en voksen og falde rundt om. Men den passer også til hende. Altså det må være ribben, der gør det. Og bukket ned også. Så man kan roligt strikke den til et 6-7 års barn. Og så opad. Måske en lille bitte smule mere længde på, og måske lidt mere længde på hernede. Men jeg havde ikke mere garn. Og jeg var nået til vejs ende. Så det var ligesom det. Den er blevet rigtig fin. Altså, jeg brød jo mig op. Det var nogle ulorme, jeg havde lavet på et tidspunkt, og jeg kan ikke huske hvor. Måske på Spindeforeningen, eller herhjemme, eller noget. Jeg tror, langt tror, at nogen, jeg laver hjemme. Jo, det er det. Ulorme lavet på min kartemaskine, og trukket af derfra, ligesom man gør fra et blendingboard. Og garnet var bestemt ikke kønt. Men jeg synes faktisk, den er blevet ret sød i stribende passer, lige til sådan en pige der. Og nu jeg sidder her, så har jeg jo vist jer det her en gang før. I har bare ikke set det.
For i sidste weekend, der tog jeg til min mor, sammen med Lisa, mors dag. Og vi tog hjem til Lisa, og vi optog en dejlig podcast, hvor Lisa viste, hvad hun lavede, og jeg viste, hvad jeg lavede. Og vi sad i det dejlige solskin på Lisas terrasse, filmede og filmede og filmede, og så kommer jeg hjem og skal redigere, så er der ingen lyd på. Der er bare ingen lyd på. Jeg kunne ikke bruge det til en pind, så jeg blev snydt i sidste uge, og det er jo fordi, at mit udstyr det svigtede, ingen lyd. Men det er der ikke nok at ved. Så den har I fået at se en gang. Spundet en lille smule. Denne her. Den var med på Saltum. Jeg skulle skynde mig i hast og pakke noget ned, som skulle med. Og der, det er spundet af Inge fra Spinderforeningen, som kom og besøgte os i standen, for hun fik øje på den her ting, der lå på bordet, og så giver hun sig til at spinde på den. Og jeg vil ikke sige til hende, at jeg er i gang med noget, for det betyder ikke noget, det kan pilles af. Nu bliver det viklet til en lille bold, og så kan den være en minde om Spinderforeningens spind. For inden under, der sidder det, jeg spinder på. Og det er Merino, som jeg fik af Simone. Og I har set det, før jeg startede på det for et år siden, eller sådan noget, det er bare ikke blevet til så meget. De her fibre, som er Merino, spinder jeg på den der håndscene der. Den første portion, viklede jeg af på krydsnøgleapparatet. Og så vil jeg tvinde det senere, og det er ganske fint og tyndt og lækkert. Den anden version, som jeg havde på tænen, og som jeg viklede af over på, det er... jeg har jo ikke varet det. Der er nok lidt mere i den her, men det er ikke meget end i den her. Fordi det kunne ikke lade sig gøre andet at vikle det hårdt op på nøstepinden, ikke på krydsnøgler, på nøstepinden. Jeg havde ikke krydsnøgleapparat med, men jeg havde min nøstepinde med, så jeg viklede den her op, for at få tingen tom, og så indenunder, der sidder der så lidt mere af det her. De har heller ikke samme farver, men det er jo fordi ulden den skifter. Det er samme uld. Så nu laver jeg et lille ingenøgle, og så indenunder, der sidder der så fortsættelsen af den her. Jeg spandt en del på den dag der, når ikke der var nogen, der snakkede med, så spandt vi. Og jeg spandt mest på Spinderforeningens tine. Jeg har så hårdt at fnille rundt i hovedet på mig og uld. Og der var en af mine forelskede, men jeg synes simpelthen, spandt så godt. De andre mente, at Birte P. og Pia Fyn, de mente at kunne huske, at det var en kundert. Så det skal jeg lige have fundet ud af ved at gå ind på Spinderforeningen og sige, om det er en kundert ting, og så skal jeg måske i gang med at bestille sådan en. Og jeg ved, det er fjollet, for jeg har en 5-6 tene derovre, som aldrig bliver brugt. Men samtidig er det bare sådan nogle ting, der gør dig glad alligevel. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke spiller det mere på håndtiden. Ja, det ved jeg jo godt. Det er jo... det er jo tidsnød, altså man kan ikke nå det hele. Så er mine riffsokker, de er afgået ved døden. Jeg kunne simpelthen ikke forlige mig med den opskrift. Jeg synes, at de udtagninger, der ligger her ved kilen før klappen, de var strikket tøve op, ikke? Den udtagning, der ligger der, for at danne kilingen. Den var på hver tredje pind, og der var rigtig mange masker, så den straks jeg jo nærmest helt ned fra tårerne, og jeg synes, den var irriterende. Og da jeg havde pillet op 3 gange, eller noget, 4, og startede forfra, så bestemte jeg for, at nu laver jeg en helt almindelig morsok. Altså oppefra og ned, og med hælkappe og grundopskriften, som jeg kender den. Så der har jeg strikket en sok. Og det kan man mærke, for det her første garn, det blev blødt.
når jeg sammenligner med det, som er på den næste sok, det er helt hårdt. Og det er fordi, det har været strikket og pillet op. Så inden jeg fik slidt garn op i at strikke dem om, så måtte jeg jo hellere se at få... Jeg er nået til hælekappen på sok nummer 2. Der har jeg strikket 20 pinde af. Mange af jer 10. Og det ved jeg, fordi at jeg strikker 10 af gangen. Og hvis jeg skal holde pause, skal jeg gøre det efter 10. Fordi ellers så sidder jeg her og kan ikke tælle, hvor mange jeg har lavet, hvor mange jeg ikke har lavet. Så jeg strikker 10. Og jeg må ikke holde pause, før jeg har lavet 10. Og hvis her har så strikket 20, før jeg holdt en pause, men så har jeg sagt det til siden, men så ved jeg, at jeg har 20 pinde. Jeg mangler 10, og så skal jeg runde til hælen. Og jeg strikker som sædvanligt på min strømmepinde, i det her tilfælde pin 2, for at få dem fast nok i strikket. Og det er håndspunden Vensidal, skal jeg lige huske at sige. Det er jo ikke alle, der ser alle ude afsnittene, så måske kan I ikke huske det. Håndspunden Vensidal, som er farvet af Freds Minde, tror jeg. Det ser sådan her ud, når det er kejlet op. Jeg har naturligvis selv spundet det. Trætrådet. Og fast spind og tvind. Og... Så må vi se, om jeg kan få dem til at holde de her. Jeg har det her tilbage af første nøgle. Det er ikke en lige... Jeg ved ikke, hvor meget der er, hvor meget jeg havde, men... Der er i hvert fald rigeligt til, at jeg kan blive færdig, for jeg har et helt nøgle mere. Så kan nok blive en børnesok også. Og Vensidalsokker er ikke rare at røre ved. Man tænker, sådan noget stift noget. Men det er det ikke. Når man har det på, så er det dejligste glatte på fødderne. Føles det dejligt glat på fødderne og lækkert. Det er dejligt varme. Hvis nu bare jeg har spundet på, så jeg kan få det til at holde. Jeg har ingen problemer med de strømper, jeg har strikket i strømpeblanding fra Ægbæk. De holder fint. Jeg har strikket et andet par i håndspunden Vensidal. Det sled jeg bunden ud af i løbet af no time. Så nu vil jeg se, om jeg kan få dem her til at holde. Ellers er det bare sokkeblanding fra Ægbæk, jeg skal bruge, når jeg skal strikke strømper. Men jeg vil jo gerne, fordi nede på Charlotte nede på Ægbæk, hun siger, at det holder fint. Så det skal det kunne. Så jeg prøver jo så denne her gang igen. Da jeg så er blevet færdig med Journey, Lisa Renner, det var den lyseblå, jeg viste jer. Den holder jeg op igen, og det gør jeg, fordi at jeg har gjort noget. Jeg havde jo et nøgle, og der er 125 gram i et nøgle, hvad hedder det, Madelinsos. Der er 125 gram i sådan et nøgle. At det ene nøgle, jeg havde, var der 50 gram tilbage, så er det helt nøgle tilbage. Så jeg havde 175 gram tilbage. Og jeg synes, når jeg har strikket den her meget baby lyseblå, den ser lidt grålig ud, men den er altså lyseblå, moonglow hedder den. Så var det nok lyseblåt til mig. Det var nok sartenhed til mig. Så jeg tog de fibrene og smed i et farvebad. Så fik de denne her farve. Og det er en forskel jo. Jeg tog bare ganske lidt blåt og smed ned i en gryde, og så smed jeg de to nøgler i. Resten, så er de 50 gram her, og det hele nøgle, som jeg er begyndt at strikke af. Og hvis jeg holder det tæt på, så kan I måske se, at det melerer meget. Men det gør det også i den lyse, der ses det bare knap så meget. Og det er jo superwash behandlet, så superwash har jo svært ved at tage jævnt imod farve. Det ved jeg jo fra tidligere garnfarvningsprojekter. Og så havde jeg på et tidspunkt set en ternet kjole. Det var min garnpusherpose, som jeg fik i Middelfart. Og ja, jeg har lavet en strikkeprøve. For at regne ud, hvor mange masker jeg skulle have. Da jeg så
fik gentænkt lidt, og så meget garn jeg havde, så har jeg vendt om på farverne. Så i stedet for mørk med lys tern ud over, så bliver det, jeg strikker nu, lys med mørk tern ud over. Jeg har prøvet at printe opskriften ud. Jeg købte den, jeg fandt den på Ravelry. Det er Frigga Fantasy. Pernille Frigga Kravkær, Sæby, Danmark. Sådan ser hendes kjole ud. Det er svært at se. Dårlig print. Men om min, jeg får min printer til at printe teksten ud også. Og så fik jeg i øvrigt at vide, at min søster var en tos, for den opskrift havde hun der. Nå ja, men så har jeg spildt en 20 kroner eller 30, hvor meget den nu kostede. Det ved jeg ikke. Væk. I øvrigt er det ikke meget af en opskrift, fordi det er noget med at slå 260 masker op, strik op og tage en lille bitte smule ud, strik videre op. Ja, der er ikke meget, og mønster ikke noget særligt. Der er ikke ret meget tekst i den opskrift. Jeg ved godt, den er dansk, så derfor fylder den ikke ret meget. Men det er ikke meget opskrift, der er i den. Men nu kom jeg jo i tanke om den der ternede kjole, jeg rigtig gerne vil strikke. Så den er jeg så begyndt på. Og jeg er ikke nået så langt nu, så jeg kan komme til at måle, hvor meget den egentlig måler. Men jeg tror, der er rigelig bredde her. Jeg tror, jeg har lagt lidt ekstra ting. Jeg husker, hvor mange masker jeg har, men jeg kan nemt tælle det, fordi der er 8 masker plus 2 i en tern, altså 8 lyse, 2 mørke. Og målene, der synes jeg, de var lidt små, så, eller i forhold til min strikkeprøve, så skulle jeg have lidt flere masker, end den største størrelse havde, så jeg gav den bare nogle flere. Jeg skulle have mange flere, 100 masker mere eller sådan. Det har jeg ikke gjort, for jeg synes, det lyder så voldsomt. Og jeg ikke havde opskriften med på denne her, som jeg jo ved, hvad fylder i bredden, så måtte jeg jo bare gå efter min fantasi, så det har jeg gjort. Så selvom jeg har lavet strikkeprøve, så har jeg alligevel ikke brugt den rigtig. Jeg tænkte, det er en vejledende rettesnor, så har jeg rettet til alligevel ud fra min fri fantasi. Ja, sådan er jeg. Og der slog jeg op til mors dag. Jeg strikker på pind 3. Det trækker en lille bitte smule sammen. I kan se, og de her to masker, de der, den stribe, der går op af her, det er jo bare to masker, der bliver ført op. Altså fire pinde mørk, fire pinde lys, og på den lyse pind, der springer to masker over og bare trækker den mørk op. Så det er jo ligesom sådan en mosaikstrik. Så den skal bare lige blokkes lidt, så er det fine, pæne, firkantede tern. Og der skal jeg bare strikke lige op, indtil jeg når op i hermegabshøjde. Men det her, det er så, hvad jeg har fået strikket siden sidste weekend, så det er jo ikke alverden. Jeg havde så også en aften, hvor jeg bare kørte hjem og gik i seng, og så har det været godt vejr, så har jeg passet børn, og så har jeg været på spinderforening, der fik jeg jo strikket. Fik strikket hos Ulla. Jeg har sådan set strikket det hele, næsten, altså, jeg havde lavet et par striber, inden jeg nåede til spinderforeningen, så... så siger... Mira fra Spindeforeningen siger mig, nej, på pind 3 og en kjole, hvornår er du så færdig med den om et år? Ej, det regner der med, det tager en måned eller maks 2. Jeg strikker jo andre ting ind imellem, men jeg strikkede en stille light på en 10 dage, så kan jeg vel også gøre det med denne her. Og der kommer an på, hvor meget strikketid man har. Jeg synes, det er rigtig fine tern. Så den er jeg startet på. Og det mørke garn, det skal jeg da også lige huske at sige, det er håndspunden. To tråd merino, den er jo så ikke superwash behandlet, som jeg selv har spundet, det er den med det røde og blå nistre i. Her ser den sådan mere koksgrå ud. Der. Sådan ser den ud. Noget uld, jeg købte sidste år i Salsom, som var på tilbud, som jeg spandt. Farven hedder Midnight Multi, og det er min spinne, mit label til at komme på fedet.
sætter jeg på, hvor jeg skriver, at det er en totrådet, og det er en merino, og farven hedder Midnight Mulsi. Der er 104 gram, 727 meter, løbelængde 699 per 100, og det er fed 2 ud af 2. Jeg har spundet det i januar 16, og jeg har spundet det på Ladybobben. Så er alle oplysninger, hvor de skal være. Så er der ikke så meget at være i tvivl om. Jeg tror, at denne her er en lille bitte smule tyndere. Den er ikke, tror, den er en lille smule tyndere. Eller i hvert fald så fluffer den ikke op på samme måde, fordi det er jo meget ganske pæn løbelængde, jeg har her på 700 meter. Per 100 gram, så det er 2 tynde garner, og de går rigtig fint sammen. Så det har jeg strikket på her i weekenden, når ikke vi har været på festival i campinghytte og hos min søster. Så har jeg vist ikke lavet andet. Det var vist det. Men det var da også en ordentlig mundfuld, når man sådan skal indkøbe med. Så skal vi jo forresten også have, vi har jo haft en knit along, K-A-L, KAL, som jeg plejer at kalde det i daglig tale, hvor jeg lige har været inde og kigge, inden jeg startede her, der er 34 projekter lagt ind, det er dansk design, det er en rigtig fin deltagelse, der har været, og mange fine modeller, som mange fine modeller, som jeg håber tjener til inspiration. Jeg ved, det gør det for mig, og så gør det nok også for I andre. Har vi en random her? Det har vi. Se sidste gang. Der står den fra 2 til 29, så det var, hvad der var af ting sidste gang, vi trak løg, og hvad var jeg sagde? Jeg sagde 34. Så jeg har lagt ind nu. Jeg hiver lige stikket. Fra 2 til 34, kan I se det? Så trykker jeg på generate. Jeg trykker på generate. Og I kan høre, den siger 25. Nu kan I også se det. Og jeg skal lige nej. Så havde vi lige en mindre fejl. Jeg kom til at trykke på min Windows-knap. Og efter jeg har opdateret til Windows 10, så en gang imellem, så fortæller den mig, at jeg har en kritisk fejl, og så stopper den det hele. Jeg kan så se bagefter, jeg laver en genstart, at den fortsatte med at optage, så jeg kunne egentlig bare have fortsat. Men nu har jeg så holdt en lille bitte pause. Meget lille. Og vi var nået til, at det var, vi så tager jeg den på telefonen i stedet for, det var nummer 25. Så skal jeg finde nummer 25 på Ravelry. Og det er jo småt for de gamle øjne her. Foto, dansk design. Nummer 25 må være den sidste på side 1. Så skal vi se her, om det er en. Jeg kan ikke huske, om der har været nogen snak eller slettet. Men jeg kan ikke huske alle jeres modeller udenad, men jeg kan huske, at de er rigtig fine. Nummer 25, det er Micheline med et tørklæde, Tara tørklæde af Lene Holme Samsø. Og det er en opskrift for bogen Mere Feminin Strik. Og hun har selv farvet, jeg ved ikke, om hun selv har farvet, det er farvet med Kool-Aid. Om hun selv har farvet det, det ved jeg ikke.
havn sikkert. Nu prøver jeg at lave et stort billede. Fullscreen, så I kan se det. Dette taklæde var post nummer 24. Det er sådan set en rigtig fin farve og en fin kant der på det tørklæde. Den bog har jeg da vist, så det kunne jeg jo også lave. Nej, nu skal jeg tilbage og ikke lave det pjat der. Jeg tjekker lige, det er nummer post nummer 25, så der var lige to poster, der var slettet inden, så det var godt, det ikke blev nummer 23 eller 24, for så havde jeg skulle trække om. Men Micheline har vundet. Micheline, hun hedder Marianne i virkeligheden. Hun er fra Dragør, kan jeg se. Så du kan vælge dig en gevinst i gevinsttrøjen, og tillykke med det. Og tusind tak til jer alle sammen for at ville være med. Jeg elsker, når I vil være med på mine små juleleje. Så tror jeg, at jeg ikke har mere herfra i dag. Jeg sidder her og irriterer mig over, at jeg ikke kan komme ud i det gode vejr, eller ud i noget godt vejr og ordne mit rosenbed, som er vokset fuldstændig til i højt græs. Det var der ikke til efteråret, der var ingenting. Så det er simpelthen noget, der er vokset hen over, ja, den sidste del af efteråret og vinteren. Men der er koldt, og der står simpelthen vind på tværs af haven, så det hele ligger ned derude. Jeg skal ikke ud i det vejr. Jeg fryser, og derfor har jeg taget min kæmpe poncho på her, for at holde varmen. Jeg er stadigvæk koldt på armene. Kigger jeg mig fra tvivl om for at se, om jeg nu har husket det hele, og det har jeg da sikkert ikke. Så skidt nu også bytte med det, hvis ikke jeg har det. Jeg lægger lidt billeder ind fra weekenden i Saltum. Og i måske et enkelt billede af min søster i morgensolen. Det var simpelthen så lækkert, vi kunne sidde der i morgensolen og få morgenmad. Og jeg er så glad for, at min computer lukkede ned af den første halvdel af optagelsen ikke forsvandt, for så havde jeg skulle hen og lave det hele om, og det havde ikke været. Det er altid svært, om så gør det for anden gang, fordi det har jeg prøvet et par gange. Fordi så kan man ikke huske, om du har fået det med, om det var noget, du sagde første gang, eller det er noget, du sidder og finder på anden gang, og har du nu. Jamen det har jeg jo lige sagt, har jeg ikke, og det kan være svært nok for mig at huske i forvejen, som. Og om alting er, så er vi nået til vejs ende. Og skal lige slå et slag på tasken for. Ej, jeg har en ting mere. Og jeg har ikke sagt farvel nu. Jeg har sagt, vi nåede til vejs ende, men det var vi så ikke. For. Jeg skal lige slå et slag på tasken for Tannes swap af strømpegarner. Strømpegarns rester. 95 gram strømpegarns rester i fed af 5-10 gram. Tror jeg, at swappen går ud på, og jeg tror, at der var sidste tilmelding den 25. maj, tror jeg, og med afsættelse 1. juni. Så hvis du er midt i et strømpegarnsprojekt, eller kunne tænke dig at lave dig gerne vil have lidt flere forskellige garn, så meld dig til den der swap der og se, hvad du kan få ud af det. Jeg har jo strikket et helt tæppe i strømpegarnsrester, det vil sige, at halvdelen var rester, og halvdelen var almindelig garn. Men jeg kunne egentlig godt måske også tænke mig at lave et, der var en, der lavede et pigtæppe, hvor det bare var rundt og rundt og rundt og rundt i rester. Det var jo også fint at gøre det, eller der er bikuberne der, du kan hækle, du kan hvad som helst, så hvis du vil have udvidet din rester, eller bare gerne vil have noget andet end det, du har, og synes, at så kan du lave det sjovt ud af noget, som bare rester og ikke rigtig er til noget. Så kan du gøre det. Jeg så i øvrigt nogen, der havde strikket et strømpe i weekenden i Broken Seed Stitch. Det er simpelthen en perlestrik. Hun har brugt rester, og så har hun brugt én ensfarve. En ret, en vrang, og så er selvfølgelig en vrang, en ret, så det er modsat, for ellers bliver det ikke perlestrik.
Men ind imellem de to pinde, der sætter du en ret pind og en ret pind i ens farve, i hovedfarven, og så ret vrang, ret vrang i rest, hovedfarve ret, og så vrang, ret vrang, ret i restefarven. Det giver det fineste glidende mønster, og det ser vildt avanceret ud. Man kan ikke engang se, at det er sådan en perlestrik med en glat imellem, og det giver ligesom sådan nogle små, det ser bare godt ud. Og en god måde også at få brugt sine rester på, det kunne de rester jo fint også bruges til, og de rester, du selv har liggende, men jeg vil lige slå et slag på tasken, så ser om jeg skal selv have meldt mig til, og der kommer nogle flere med. Så havde Diana.dk jo lagt ind på et godt tilbud, at hun havde to billetter til farvekursus næste weekend hos guldpigerne, G-guldpigerne, i Tibirke. Og da jeg så det, der var det 4 timer siden, hun havde lagt den op. Og jeg ringer til Lisa og siger, og jeg kan ikke få fat på hende. Og jeg ringer til Lisa og kan ikke få fat på hende. Og jeg ringer til Lisa og kan ikke få fat på hende. Og jeg er ved at blive godt og tålmodig, for jeg tænker, lige pludselig er der jo en, der vil have det der gode tilbud, og jeg vil også have det. Men jeg vil gerne, hvis jeg kunne få Lisa med. For det var spørgsmålet, jeg skulle have 1 billet, der tog jo. Hun havde 2, så sagde jeg. Og gået en time, så ringer Lisa tilbage, og hun skal ikke noget, og vi læser lidt op på kurset inde på guldpigernes side, og finder ud af, at det skal vi med til. Hvis ikke at Diana.dk har fået solgt sine billetter. Så jeg skriver til Diana, både på siden og i en PM, at det vil vi gerne. Og så skriver hun tilbage. Dagen efter, mens jeg er, da jeg sætter Lisa af i Middelfart lørdag morgen, der er ikke kommet nogen svar tilbage, da jeg kommer op til Saltum, så er der kommet et svar. Billetterne er her med dine, bla bla bla, og så engang mobile pay, og så var den sag hjemme. Så nu skal Lisa og jeg på farvekursus, plantefarvning hos guldpigerne i Tibirke næste weekend, lørdag fra 9 til 16. Det glæder jeg mig helt vildt til. Jeg har været på plantefarvningskursus, men en god ting kan ikke gøres for tit. Og så det er da ikke sikkert, at der er 27 forskellige tilgange til det. Jo, det kan da sagtens være, men altså grundprincipperne er jo det samme. Og en indigofarvning er en indigofarvning. Men hvis jeg kan få 2 billetter på tilbud oven i købet. Jeg mødte en fra Spindeforeningen, som jeg sidste år købte en billet af til spindeweekenden, som hun havde sat billigt til salg, fordi hun ikke kunne deltage alligevel. Og så siger jeg, det vil jeg gerne. Og siger, jeg har en fornemmelse af, at du er god til at sortere, når der er god tilbud. Og det er egentlig ikke fordi, at jeg prøver at lukrere på det. Det er fordi, når det er der, siger jeg, der er lang tid til, og det nej, og det vil jeg ikke. Og det kunne jeg godt tænke mig, ikke? Men så lige pludselig, så er det nu. Og hvis jeg vil have det, så skal jeg sortere nu. Altså, jeg har sparet nogle 100 kroner, det var også dejligt. Så, og det er synd for Diana, at hun ikke kommer afsted. Men godt for Lisa og mig. Så tak til Diana, fordi du skal til fødselsdag, og vi kan tage på farvekursus. Det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Så skulle der være basis for endnu en gang podcast i næste uge, når nu at jeg har oplevet noget nyt og spændende. Og jeg tror, grunden til, at jeg ikke har meldt mig til kursus, det var, at jeg skal i byen med pigerne inden fra arbejdet fredag aften. Og der plejer vi at få lidt rødvin og noget. Og sidste gang, vi var afsted, der var vi jo i Island. På Island, i Island. Og jeg begyndte at sige i Island. Jeg betragter det mere som et land nu, åbenbart. Så jeg begyndte at sige i Island, hvor jeg førhen altid sagde på Island. Men forrige gang, som vi var samlet der havde vi været i byen, og så havde Britt spindedag dagen efter, og jeg tog derop, og det var så varmt. Og jeg var så dårlig, fordi jeg havde fået for meget at drikke dagen før. Men alligevel tog jeg til Britt og skulle spinde, men endte med, at jeg måtte køre hjem, for jeg kunne slet ikke holde ud og sidde derinde midt i solen på terrassen med mine tømmermænd og det resulterede jo så også i, at Inge, som kom på spindefængen, siger, vi har da mødt hinanden før. Og jeg sidder der,
kan det nu også passe? Jeg godt, jo, ikke, det kan det nu også passe. Det kunne godt passe, for jeg kunne godt se, at jeg havde set hende før, men jeg kunne ikke placere hende. Hun havde så lavet sprit den dag, så det viser lidt om, at man skal ikke gøre noget dagen efter, man har været i byen. Men jeg havde jo så i forvejen bestemt mig for, at denne her gang, da vi er kører hjem, så er der jo ikke noget, der hedder rødvin og tømmermænd. Så, og det er ikke hver gang, vi er afsted, vi får tømmermænd, men den der gang havde vi fået det. Det var i rødt, nej, det var ikke en pigetur, vi havde været til firmafest, sådan var det. Nej, det var det heller ikke, der kørte igennem, så det var det ikke. Så det har det nok været en pigetur. Ligegyldigt. Tømmermænd var det i hvert fald. Men den her gang har jeg bestemt, at vi kører hjem. Og nu skal jeg da i hvert fald køre hjem, når jeg skal... Selv det måske var oplagt for at sove i ølstikken, når det var oppe i Tibirke, så kunne jeg... Men så ved jeg godt, at hvis så er det, vi får det der glas rødvin for meget. Det lyder for drukket. Det må I ikke tro, jeg er der, ikke? I hvert fald så vil jeg glæde mig til det, sammen med dig, Lisa. Og I skal høre om det i næste uge. Jeg lover aldrig, at der kommer en podcast næste uge, men altså, jeg vil jo så vidt, det er muligt gøre det. Så jeg vil nu lukke af for denne her gang. Og håber, at I midt imellem al jeres græslåning og grillning og ukrudt og hvad der nu ellers er i vores liv lige for tiden. Og forhåbentlig rigtig mange dejlige solskinstimer. Jeg havde en idé om, at jeg skulle grille i dag, når jeg kom hjem. Jeg skulle hjem og lave rabarberkompot, og jeg skulle grille. Det skal vi ikke, fordi det blæser det alt for meget til. Og når det blæser, så bliver der koldt i mit gamle hus. Jeg har 19,6 grader, så det er jo ikke sådan, at jeg sidder og skutter mig, så er det nok lidt træthed og lidt småkulde. Jamen, jeg håber, I får tid til at hygge jer med strikketøjet og med hækletøjet og med symaskinerne og med vævene og med jeres rokke og jeres tæne og jeres alting. Og være rigtig kreativ ind imellem alle de ting, som foråret og sommeren byder på. Så tak for nu her fra Ulden Farmor. Ses formodentlig i næste uge. Hej.